Jeg er ikke noget, jeg er så langt. Du er fucking dum, Jonas. Er du klar? Ja. Jonas er ren klamydia. Jonas falder af. Jonas, du kan bare gå på den anden side af vejen. Jonas! Jonas! Igor fra Kvickly siger, du ikke må. Du bor ikke i Kvirma. Irma. Jonas, seriøst, I er for fulde. Du har jo ikke, altså... Du forstår ikke noget, Jonas. Klamydia mere. I er så fulde. Men det er okay, Jonas. Så der er en bus. Det var en tog. Eller en lastbil. Det var en tog, altså... Exhibit A. Exhibit Har du måske et problem med det? Er det svært at få skoen på? Det sviger af helvede til, ikke? I skrevet. Har du brækket dig? Fy for sats, hvor er du klar, mand. Fodvorter skal fryses. Fodvorter skal fryses. Skal fryses af, unge dame. Hvad tror de er? Skal jeg ringe til min far og sige, at jeg er stiv, så slår mig ihjel. Men det er fint nok, for jeg er ikke særlig stiv. Fedt nok, Nella. Tak for det her. Jamen, så må I samle mine rester op. Hvor skal du hen? Har du knallert? Du har sgu da hjelm, mand. Har du så også knallert? Dog ikke. Cykel. Du er fornuftig, at du kører med cykel. Mountainbike. Og den er guldfarvet. Har du sprayet den så? Sådan. You go, girl. Ja, især når den er sprayet gul. Har du også strømme? Er det cykelbukser, det der? Hvorfor kører jeg ikke på en cykel? Fucking hippier, mand. Der er meget mere omfangningskraft. Prøv, jeg ville ønske, det var mere sejt at køre med cykelhjelm. Så ville jeg selv køre. Det var ikke en skid, så ejer cykelhjelm, mand. Prøv at se et hår, mand. Og så dumt, du ser ud, cykelhjelm, mand. Jeg ville ønske, jeg kunne køre med cykelhjelm, men fordi ingen andre kører med cykelhjelm, så det kan jeg heller ikke. Jeg kan slet ikke køre med cykelhjelm. Så jeg ville ønske, at verden kørte med cykelhjelm, så jeg kunne gøre det. Det er sådan, du har det. Det forstår jeg ikke en skid. Jeg er the stream. Du falder ikke en skid. Og alt andet er the main. Det er bare... Kurt, du kan ikke komme her og tro, du kan fucking lave op på verden. Og prøv at se her. Kurt, du er indbegrebet af DSB. Nej, fordi verden er ikke... Danske statsbaner. Du kan se det der. DSB. Det er lidt sejt. Har I husket cykelhjelm? Husk at samle op. Fordi de samler lort op. Jeg vil gerne have lidt med. Fordi jeg lyder. Det er godt, du lige forklarer joken. Det er fordi, de samler lort op. Det er sjovt. Det skulle da pisse sjovt. Hvorfor griner jeg? Det var McDonald's. Umoden, Jonas. Ja, jeg ved det godt. Jeg skal bare 2 rester med 3 hotdogs. God mad. Ja tak. 2 af dem. Velbekomme. 3 af dem. I ved ikke, hvor dumme I er i de andres øjne. Jeg er ikke en skide dum. Så længe jeg ikke har travsko på. Du er fucking dum. Jeg fatter ikke en skide. Jeg skal bare have 3 af dem og 2 grøntsager. For 10 kroner. Jonas, skal jeg på McDonald's? McDonald's, du har snakket om det hele dagen. Jeg bestemmer ikke sammen Jonas, du har snakket om McDonald's hele dagen. McJonas. Det er min lillebror, mand. Kræften så fucking barnlig, mand. Falder aldrig en skio. Sjovt. Det er sjovt. Jeg synes, det er ret sjovt. Er I okay, så? Nå, hvad, mand? Jeg går ikke hurtigt nok, Jonas. Hvor, mand? Vil du fucking slås, eller hvad, mand? Nå, vi tager en taxa til Helsingin for 3.000 millioner kroner. Fri! Jonas betaler. Ingen kvaler. Jonas giver en kvaler. Jamen, det er virkelig ulækkert. Det er sådan lidt... Jeg drikker en kop her lige. Skal vi ikke have McDonald's, dreng?